og de har en total fyldt kalender. De har også prisen som årets live-navn. Med andre ord, mine damer og herrer, byd velkommen til Claus og Simmons. Hvem siger mig med det samme? Og hvad er det for
er et svar. Men hvem kan svare helt oprigtigt på mundende dør for plads hos himlens far? Hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Og vær ærlig, for jeg mener hver et ord. Når vor herre slukker livets flamme, og man skal forlade. Hvor vi fejrer Dansktoppens 50-års jubilæum. Og som man